Brødrene er tilbage, og lige om lidt, der ruller Danmarks største fodboldkamp over skærmen. Det er altså FCK mod Brøndby. Derby, det er en fantastisk kamp. Hvad siger du, Lukas? Har du set frem til den her kamp? På godt og ondt. Det er ikke lige nu, man har lyst til at møde FCK. Specielt ikke oven på den her sejr over United. Hele 4 mål. Jeg er nervøs. Jeg er bange for på søndag. Ja, og det er jo selvfølgelig i parken. Og jeg vil sige, fordelen er til FCK. Men vi kommer selvfølgelig ind på vores predictions. Både på noget, resultat, målscore. Ja, lige præcis. Vi kommer altså til at tage et kig på, hvad vi tror, der kommer til at ske. Men lad os starte med lige at kigge lidt på Superligaen generelt. Vi har jo lige nu FCK med 3 point foran Brøndby. Og så selvfølgelig en bedre målscore. Så det er ikke som sådan en kamp om førstepladsen for Brøndby, da FCK stadig vil have den. Men det er selvfølgelig en kamp, så skal de op og vinde stort, Brøndby i hvert fald, hvis de skal netter. Lige præcis. Det er selvfølgelig en kamp, som Brøndby gerne vil at vinde, selvom det ikke giver førstepladsen. Så betyder det jo alverdens at vinde de her kampe. Det er der ingen tvivl om. Ja, selvfølgelig. Og som det ser ud indtil videre, så er det jo et mesterskabskampløb mellem de to klubber fra hovedstaden, ikke? Det er jo det, man kalder en 6-pointer, det her. Men jeg må selv sige, at jeg er faktisk lidt overrasket over Brøndbys position her i Superligaen. En flot andenplads foran Silkeborg, Midtjylland, Nordsjælland. Hvad siger du selv? Er du overrasket? Du var jo lidt mere... du troede lidt mere på dem, end jeg gjorde i hvert fald, kan jeg huske, før sæsonen startede. Ja, jeg mener jo, jeg mener, vi lavede vores predictions-video, og jeg satte Brøndby på anden plads, og Midtjylland på første, faktisk. Midtjylland startede jo katastrofalt ud, og var rimelig langt nede, men som man kan se lige nu, ligger de altså 4 og er godt på vej deropad. Og Silkeborg begynder stille og roligt at bevæge sig lidt ned igen. Så hvis Midtjylland tager et sprint her til sidst, og FCK begynder at tabe lidt kampe, så kan det være, men vi ser. Ja, det kommer ikke til at ske, men ja. Det tror jeg heller ikke. Men hvad, er du overrasket over, hvor Brøndby ligger? Eller det er du så ikke, fordi det var det, der havde predicted, kan man sige. Nej, jeg er ikke overrasket. Det er måske mere interessant at høre fra dig, om du er overrasket over, at det er Brøndby, der ligger og kæmper med. Det er jeg. Jeg er virkelig overrasket, og det er ikke bare for at være biased FCK-fan. Men det er jeg. Altså, de har sgu klaret det godt indtil videre. Og hvis du spørger mig, om jeg er overrasket over, FCK ligger etter, det er jeg ikke. Det var også det, jeg havde predicted. Der er lidt overraskelser fra min side af, men dem, jeg nok er mest overrasket over, det er altså nok Nordsjælland. Jeg troede, de ville kæmpe med op i toppen. Jeg tror, de har smidt alt for mange point, så... Ja, jeg tror altså ikke... Jeg tror, det kommer til at være Brøndby og FCK i år, hvilket gør den her kamp endnu mere interessant. Det er præcis. Den er altså super vigtig. Begge hold skal ud og vinde. Og set med de gule og blå briller, så kan man jo håbe lidt, at FCK oven på den her sejr over United går ind og undervurderer Brøndby lidt. Altså simpelthen tænker, det her det er en kamp, vi har vundet på forhånd. Vi går bare ind og kører dem over. Det kan man jo godt sige, at det har de jo niveauet til. Men igen, det kan være, at spillerne ser kampen som værende let, og dermed ikke leverer på samme niveau, som de skal i sådan en derbykamp, som jo har det med at være lidt 50-50. Jeg ved godt, at FCK har vundet flest, men stadigvæk. Ja, jeg tror godt, de ved, hvad de kommer ind til her. Et tændt Brøndby-hold, der vil gøre alt for at vinde. Ja, jeg tror ikke, de undervurderer, men vi må se. Altså, only time will tell us. Det bliver i hvert fald spændende at se. Skal vi prøve at bevæge os en lille smule over og kigge på holdformen og indblik i de her to klubber? Det kan vi sagtens. Altså, hvis jeg skal tage fat i FCK, hold det op en kamp i onsdags mod selveste Manchester United. Det var en helt vild kamp. Og hvis man bare kan finde... Jeg ved godt, okay, Rashford får rødt kort, og det gør det selvfølgelig lidt nemmere at spille mod 10 mand. Men det skal man altså ikke undervurdere. Det er en mandepræstation, må man sige. Ja, hvis man bare kan spille 50% af det, man gjorde mod Manchester United, så smadrer man også Brøndby. I'm sorry to say. Og før det, så har man selvfølgelig slået Randers, Midtjylland, Hvidovre. Så man er inde i en god steam, og det kommer også til at påvirke, i hvert fald hvad jeg kommer til at predict. Hvad med Brøndby? Hvordan... Ja, det har været lidt svingende, eller hvad? Ja, vi har desværre fået nogle uafgjort. Det er ikke så godt. Jeg ved godt, det giver point, men jeg ser lidt uafgjort som nederlag. Jeg kan ikke lide det. Så vi har stadig ikke tabt de sidste 5, men ja, uafgjort 2. Ja, især mod sådan noget som Randers, ikke? Der skulle I gerne have 3 point. Lige præcis. Nå, men jeg tænker, vi bare skal køre videre til vores predictions. Det er jo det, videoen handler om. Så lad os lade være med at trække den længere. Hvad siger du, Lukas? Vi kan jo starte med, hvad vi tror kampen bliver, og måske sætte på ord på, hvorfor. Det er jo interessant, fordi jeg er selvfølgelig FCK-fan. Jeg ser det fra mit perspektiv, og du ser det fra Brøndbys perspektiv. Så hvad siger du? Brøndby mod FCK i parken. Hvad ender den?
Jeg er ked af at sige det, Brøndby-fans, men jeg går tit ind til de her predictions sådan ret unbiased. Jeg mener desværre ikke, at Brøndby har kvaliteten lige nu til at slå FCK. Vi har nogle rigtig gode første halvleg. Vi kommer ud, og vi spiller sindssygt godt fodbold. Men hver gang vi kommer på banen i anden halvleg, så sakker vi bagud. Det er som om, vi går ned og prøver at parkere bussen på en 1-0 eller 2-0. Og det virker bare ikke. Det har ikke virket i alle de kampe, vi har spillet. Vi vinder, og vi får uafgjort, men mod FCK, der går den altså ikke. Og det beviste de også sidst, da de så kørte os over i anden halvleg. Og det tror jeg også, de gør her. Jeg tror, vi kommer ud og lægger fart over feltet, og vi scorer også mål. Så jeg kigger lidt på en 3-1 FCK, 2-1 FCK. 3-1 er mit endelige svar. Jeg tror i hvert fald, at FCK vinder denne søndags duel. Desværre. Bliv ved. Det er sød musik i mine ører. Bliv ved. Fantastisk. Jamen, skal jeg så tage min, før du kommer med nogle eventuelle målscorer? Ja, giv den gas. Ja, jeg synes, nogle gode betragtninger, du kom med der. Altså, nu sagde du jo, hvis I bare leverede 50%, så ville I rive Brøndby over, så jeg regner jo med mere end 3 mål. Ja, det sagde jeg jo, men jeg ved ikke. Jeg synes, der er nogle forskellige faktorer, der spiller ind i den her kamp. Det er selvfølgelig i Parken. Det er en kæmpe fordel til FCK. Det kan vi ikke lægge skjul på. Men man skal også kigge lidt på kampprogrammet. Og det er jeg altså bange for. FCK, de rejser rundt i verden, spiller masser af kampe. Og her, hvad laver Brøndby? De restituerer jo bare klar til næste kamp. Og de er jo fokuseret på den her kamp lige siden sidste weekend, ikke? Hvor vi har lige haft Manchester United. Brugt en masse kræfter der. Så jeg tror faktisk, det bliver en meget tæt kamp. Så tror jeg godt nok, Brøndby kommer ud og tænde det her. Det håber jeg da også, FCK gør. Men ja, jeg tror faktisk ikke, der kommer lige så mange mål, som du tror. Du tror, der kommer 4 mål. Jeg tror faktisk kun, der kommer et enkelt. Og jeg tror, det falder til FCK's fordel. Jeg tror, den ender 1-1. Nej, 1-1. 1-0, sorry. Det kunne være, den bliver 1-1, så det kan være, at der er noget, der... Nej, min prediction er 1-0 til FCK. Hvis man husker den sidste kamp i Parken, det var jo 1-0 til Brøndby, hvor Vafro brænder et straffespark. Det var en hæslig kamp. Men jeg føler godt, vi kan lukke ned for Brøndby. Selvfølgelig, man skal have fokus på values. Al respekt til ham, han klarer sig sgu godt. Det må man bare tage hatten af for. Det er nu vel enig i. Det er altså en vanvittig spiller, vi har flyvende derinde på midten. Ja. Og det man også skal kigge lidt på, det er jo, at på det tidspunkt, der var det Ohi, der scorede mod jer. Han har slet ikke været på banen den her sæson. Altså, han er ikke eksisterende. Jo, han får spilletid, men han scorer ikke. Altså, nej, han er ikke helt den samme. Så det er altså ikke ham, vi skal ud og stole på. Og det fører os også lidt over til vores målpredictions, altså målscore predictions. Og til min målscore prediction fra Brøndby side, der har jeg... Ja, I kender ham. Han scorer hele tiden. Nikolaj Vallys. Jeg bliver nødt til at tro på, at han fortsætter. Jeg gjorde lidt det samme med Jude Bellingham og sagde også, at han ville score igen. Det virkede, så jeg håber, det sker igen. For FCK's hold, der er en god lille chat at vælge mellem deroppe, men jeg tror sgu Rooney, han gør det igen. Vanvittig spiller. Kæmpe talent. Jeg siger 2 mål for ham, og så den sidste, ja, der har jeg ikke lige nogen at sætte fingeren på. Så må det være et selvmål for Frederik Alves, for at komme med så dumme kommentarer. Ja, det ved jeg ikke, om jeg er helt klogt sagt. At gå ud og sige, at man er bedre end både FCK og United lige før kampen. Det... Ja. Et selvmål for ham, det vil i hvert fald være fedt. Hvis jeg skulle komme med en målscore, så vil jeg sige, Diogo Goncalves scorer på straffespark til slutresultatet 1-0, og det gør han i 64. minut. Okay. Jeg smed lige en mere oven i hatten. Jeg tror også, der kommer et rødt kort. Okay. Det tror jeg simpelthen. Så er det vel til en Brøndby-spiller går ud fra. I hvert fald i forhold til en prediction, så virker de til at være lidt mere frustreret. Jeg ved faktisk ikke, hvem der skal have det røde kort. Jeg har bare den der følelse af, at den her kamp, den kommer til at betyde så meget. Ja, der er en eller anden, der nok skal få ramt en eller anden sko, eller en eller anden hånd i hovedet ind i straffen. Et eller andet. Der skal nok komme et rødt kort i den kamp. Det er i hvert fald min prediction. Ja, spændende. Jamen, jeg er mega lettet over, at vi har den samme prediction. Du har det jo med at, få dine predictions korrekte, så det håber vi. En FCK-sejr predicter vi begge to. Ja, desværre. Jeg håber selvfølgelig, at jeg tager fejl. Ja, det er klart. Jamen, det var egentlig en hurtig gennemgang af vores predictions til søndagens derby.
Vi vil super gerne høre, hvad I tror, der kommer til at ske. Hvem tror I vinder? Hvem tror I scorer? Kommer der røde og gule kort? Lad os endelig høre det nede i kommentarerne. Lad os have en dialog der. Og så husk endelig at tune ind. Det er kl. 12 på søndag. Det er Danmarks største kamp. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Uden tvivl. Så husk ikke at sove for længe søndag, for så misser jeg til kampen. Ellers er der ikke så meget at sige, er der? Det er der i hvert fald ikke. Rigtig god kamp derude, og Forza Brøndby har vi ses. Forza FC. Ses alle sammen.